altså lige siden jeg var barn, så har jeg så haft brug for at udtrykke mig. Så jeg tegnet meget og sådan noget, så det har været sådan en generator for at komme af med alle de der ting, jeg oplever, og det tror jeg egentlig er sådan generelt med kunstnere, de er måske sådan lidt nogle overfølsomme typer, der har brug for at have et eller andet udladning på en eller anden måde. I det her tilfælde bliver det så at lave kunst. Jeg tror, at det, der har motiveret mig, det er, at jeg altid har været interesseret i livet sådan generelt. Det er jo nok det der, at man går og som kunstner lægger mærke til en masse ting. Det er jo sådan en eller anden form for at være antropolog og gå og studere mennesker, og også for mit vedkommende dyr, og hvordan vores liv er. Så vi skal måske også have lampen med i det her skud, ikke? Hvis vi skal ligesom... Jeg tror, vi skal have... Ja, den går hurtigt, men jeg vil hellere have, at du så 2, Vigil, så jeg kan hellere pille dem fra. Det er bedre ved at så tage 2 hver gang, for ellers vil jeg hele tiden få lidt billeder. Den første udstilling, jeg havde, det var oppe i... Eller som jeg husker, jeg havde sådan, det var oppe i Clausens Kunsthandel, hvor jeg udstillede et maleri, der forestillede en forurenet skovsø, hvor der lå sådan en gummistøvle, der flød rundt, og noget andet plastik, eller sådan noget i skovsøen. Og så var der 2 keramiske krukker, og den ene, den hed Skovsvin, så hvor der var et motiv af en mand, der lå og røg og drak nogle øl i skoven, som var lavet som sådan en, det var bygget op ligesom sådan et relief. Hele krukken var lavet som en relief, hvor man kunne se det her motiv af en mand, der lå i skoven med sin øl og sin cigaret. Og den anden krukke, den forestillede en ung kvinde, der sad ude i skoven og tænkte. I dag, at man kan sige meget af det kunst, du ser, det handler jo om miljø og natur og sådan noget, men mit har faktisk altid handlet om det, siden jeg blev uddannet inde på Kunstakademiet. Og det tror jeg, det kom så af, at jeg boede ude på landet, da jeg var barn. Og ligesom oplevede, hvordan at der blev smidt skrald i små søer ude på marken, og det ene og det andet. Og jeg tænkte altid, at hvorfor gør man det og sådan noget, men sådan er det jo også at være menneske, ikke? Jamen, jeg tror, at mennesket har en eller anden idé om, at naturen kan give dem ro og alt det, de mangler i deres hverdag. Og det er der også flere forskellige tv-programmer, der skildrer. Og så det har jeg været optaget af, og så har jeg været optaget af, hvordan vi hænger sammen med naturen, og hvordan at dyrene hænger sammen med os. Jeg har lavet en film, der blandt andet handler om en ræv. Hver morgen, når man går derude i parken, så er skraldespandene tømt, og det er jo rævene, der går og hiver det op. Og sådan noget. Og så blev jeg så lidt nysgerrig på den her rævs liv. Og så lavede jeg den her film, der hedder Rasteplads, der handler om en rævs liv, som ligesom er afhængig af menneskers liv. Men det ender ikke godt for nogle dyr. På det seneste har jeg arbejdet meget med skulpturer i ler. Når jeg laver de her skulpturer, så er det fordi, der ligger sådan en hel historie bag den her skulptur. Og så har jeg så fundet ud af, at jeg tænkte en dag, hvorfor laver den ikke bare som film? Fordi så kunne jeg ligesom udfolde den her historie. Og det var så ideen med at lave de her animationsfilm. Det var ligesom at udfolde hele historien. Der er blandt andet også altså på udstillingen Helium, der er der en ræveskulptur, ikke? Og det var jo den, jeg startede med at lave. Og så har hele den her historie om ræven ind i. Ja. Eller Mikkel, og lidt tættere på. Men er det ikke meget godt, at lampen er med, når jeg skal kigge op i den? Og så skal vi til at skifte stilling igen. Til udstillingen, der har jeg arbejdet med 4 film. Den ene er ikke optaget nu, men den optager vi lige om lidt. Og den kommer til at handle om en bondemand og bondemandens drøm om hans liv sammen med dyr, og han vil gerne finde en kone og sådan noget. Men så man følger meget af filmen, der følger man jo også. Den er også startet med, at jeg har tænkt, hvordan er det at bo ude på landet, og man vil gerne have en kone, og fakta er jo, at der bor 29% flere mænd på landet end kvinder, fordi kvinderne er taget til byen for at uddanne sig.
Og så tænker jeg, så bor der den her mand, han vil gerne have en kone, og hvad ligger han og drømmer om? Han ligger på sofaen, han vil egentlig gerne have det her lille landbrug, han vil gerne være venner med alle dyrene, det er derfor, han er landmand. Men det er han ikke, fordi at, han har ikke nogen dyr mere, og han har ikke nogen kone. Den handler jo også om en følelse af afmagt overfor, at man kan sige, at hele det her landliv er ved at afvikle sig, for du kan ikke have de her små landbrug mere. De går ned, og det er egentlig det, den handler om. Og man kan også se hans stue. Den ligner jo sådan en gammel landstue, og det er fordi, det er en gård, han har overtaget. I min hjerne, der er det en gård, han har overtaget af sine forældre. Ikke? Han vil egentlig gerne drive den videre, men det kan man ikke. For eksempel den ene film, den startede egentlig med, at jeg bare havde det her billede af en ung mand, der sad på jobcentret. Og så tænkte jeg bare, at det var den værste følelse, man kunne sidde deroppe. Han kunne ikke finde noget job. Det værste, man kan føle sig som menneske, det er, at der ikke er nogen, der har brug for en. Det kunne filmen også hedde. Der er ikke nogen, der har brug for mig. Og så det var bare grundideen til filmen, og så udviklede det sig så. Hvad sker der så? Så går han ud af det her jobcenter. Og så kommer han forbi sådan en stor plakat af en lækker dame, og hende vil han jo gerne have fat i, men det kan han jo ikke rigtigt, fordi han føler jo ikke, han er noget. Og så tænker han vil hellere blive lidt lækker brun. Så går han i solarium. Og så går han i solarium og får det rigtig dårligt, og så smelter han ned i solariet. Og der har det bare ligesom været mændene, jeg fik lyst til at arbejde med, som jo også er der også rigtig mange af, der er alene og har det svært. Så den sidste film. Jeg kom til at læse et stykke om Limfjorden, der handlede om iltsvind, og så dør fiskene og muslingerne. Og så havde jeg den her mærkelige drøm, klaustrofobiske drøm om min mor, der prøvede at redde de her muslinger. Og sådan starter filmen. Den er så startet med, at hun gerne vil redde de her muslinger, og det vil hun så gøre ved at tilvælge dem et liv over jorden, eller over vandet, fordi der var ilt nok. Det går ikke så godt. I arbejdet med filmene, der har det været en lang udvikling, der har startet med de her grundlæggende idéer, som jo kom egentlig for mine andre værker. Og så de idéer, der jeg havde med herover, hvor vi så skulle prøve at få dem til at udfolde sig i nogle animationer. Og det har været en lang proces, hvor vi startede med at bygge de her kulisser, vi skulle optage i, til overhovedet at finde ud af at bruge programmerne, vi skulle optage i, til at finde ud af at bevæge figurerne. Og der bliver man helt overrasket over, hvor svært det er. Især hvis man bare skal få en figur til at gå. Det er faktisk ret svært. Jeg havde brug for noget materiale, som var gennemsigtigt, jeg skulle arbejde med på et tidspunkt. Det startede det med noget, jeg gerne ville have, der var gennemsigtigt, og så kom jeg til at tænke på glas. De første glasting, jeg lavede, der lavede jeg det sådan, at jeg modellerede en form i ler, og så tog jeg en afstøbning af den i gips og pillede leret ud, og så fik jeg en glaspuster til at puste glas ned i. Så det er jo en lang proces, ikke? Og det er rigtig dyrt at få lavet, faktisk. Så dem, jeg har lavet til helium, der har jeg lavet et ståltrådnet, jeg har fået pustet glas ned i. Så tror jeg må jo. Ja. Jeg tror på en måde, der vi skal her. Når man skal sætte udstillingen op, så er det jo også et samarbejde med det sted, man skal udstille. Og man kommer jo op med alle værkerne, og så er det et stort arbejde så at sætte det op og finde ud af, hvordan det bliver præsenteret bedst muligt. Man har selvfølgelig grundlæggende nogle idéer om, hvordan det skal være, men det løser sig først de sidste 5 dage.
Og så kommer jeg med alle værkerne, og så kan det være, at der er også nogen, der bliver pillet ud, fordi der ikke er plads til dem, eller der er nogle andre ting, der skal fremhæves, end det, man troede. Og det er jo selvfølgelig et arbejde sammen med museets ansatte, man laver. Så der er jo ligesom lys i de andre. Altså det, der skal gøres, det er, at du skal hygge dig, og så skal jeg lige lave lys der. Og så skal jeg male nogle af de her sorte. Jeg havde lyst til at vise hele processen i udstillingen, fordi at det også er den måde, jeg arbejder på. Altså det er jo hele tiden sådan en udvikling, hvor jeg prøver at følge med de idéer, jeg har. Så arbejder jeg med de her forskellige materialer, og det er et stort arbejde at lave alle de her værker. Og i det her tilfælde, der var det så modeller til selve filmene, som jeg også har valgt at vise på udstillingen. Blandt andet fordi det er processen, men også fordi jeg synes, at de er rigtig fede. Jeg har ikke nogen stil. Jeg bruger bare alle stile på en gang. Jeg har ikke sådan brug for, at... der er jo nogle kunstnere, hvad jeg har stor respekt for, at de arbejder jo med det samme hele livet. Så man kan sådan, de har et meget genkendeligt udtryk, fordi de bliver så specialiseret lige i det, og kan fordybe sig. Det synes jeg er simpelthen så fedt, og det må være fantastisk, men det er bare slet ikke sådan, jeg har det inde i kroppen.